Biografcenteret i Borgen er blevet midlertidigt forsinket. Her kan I se, hvorvidt de er med at bygge Borgen. Indtil videre er det bare et stort hul i jorden udenfor. De korte nyheder har været forbi og kigget på det. Der var ellers meningen, biografen skulle stå klar i 2016. Martas i Sønderborg har været på skrump. Før havde vi 4 Martas i byen, nu har vi kun 2. De 3 af dem er blevet samlet til 1 stor Martas i Fonas gamle bygninger og er nu Danmarks største Martas-butik. Martas i Borgen er den eneste overlevende Martas-butik efter de 3 er blevet lagt sammen til 1 stor. Her er vi inde i Martas i Borgen. Her står vi på hjørnet af Jernbanegade og Kastanje Allé ved Martas, som nu er blevet slået sammen med de 2 andre. Her står vi ved Martas på Perlegade og Jernbanegade, Martasen ved Gågaden, som nu også er slået sammen med de 2 andre. Nu er vi kommet op til Fonas gamle bygning, hvor nu Danmarks største Martas ligger, hvor de 3 Martas er slået sammen til 1 stor. Den 5. november kom brandbilerne huden til Mølleparkens plejecenter i Sønderborg for at slukke en mindre brand, og en enkelt dame kom med ambulancen på skadestuen med røgskade. Hvordan branden opstod, vides ikke.
KB-film er taget i Kongevejsparken for at indvie en street fodboldbane, når Sønderborg om sommeren er et mylder af børn og unge til breakdown. Omkring Søndertorvet er det ikke mindst banen til streetfodbold og sjov fodboldtricks, der lokker som fluepapir. Lad os gå hen og se, hvad der sker med ved indvielsen. Og jeg har fornøjelsen af at byde jer velkommen her til Kongevejsparken. En fantastisk park. Jeg har selv boet i nærheden tidligere. Jeg har brugt den næsten hver eneste dag. Jeg synes, det er en fornøjelse at komme her. Der er ikke kun det, som der er rigtig spændende i dag. Der er nemlig også vores kommunale gartnere. De har lavet en fantastisk indsats rundt omkring her. Så det er en stor fornøjelse at komme i den her park. Det er selvfølgelig også en velkomst til en indvielse af en ny idrætsaktivitet her i Sønderborg Kommune. Nemlig en pandabane. Det er sådan en fyr her. En pandabane. Jeg håber, at I alle sammen, ikke kun jer unge, men også os, der har flere år på banen, at vi vil tage godt imod den. Og piger og drenge osv. At alle vil bruge den så meget som muligt. Pandafodbold er jo en relativt ny gadeaktivitet. En af fordelene ved den er, at man kun behøver at være to personer for at spille pandafodbold. Det er altså nok at lave en aftale med en... Hej, velkommen til. Tak. Så det er nok at lave en aftale med en skolekammerat, om man ikke skal ud og spille en gang bold, så kan der spilles. En ulempe, det er jo så til gengæld, at pandafodbold, det kræver sådan et helt lille anlæg. Sådan en ottekantet indhegnet bane. Så er det jo noget nemmere at spille fodbold derhjemme i haven, hvor man finder et par buske i hver sin ende, som man leger af fodboldmål. Men som I kan se alle sammen, så har vi besluttet os til at hjælpe lidt til, sådan at man kunne få sådan en bane. Vi har købt den her pandebane. Nogle af jer har måske set den, Søndertorv. Jeg ved, at I var der og spillede dernede også, Søndertorv, da vi havde breakdown her i sommers. Vi synes i Sundhedsudvalget, at det var synd, at sådan en fantastisk bane, den skulle stå og ikke bruges til noget som helst, bortset fra en enkelt uge om året, hvor det var breakdown. Så derfor står den nu her. Den har plads her hele året, bortset fra de dage, hvor det er breakdown inde i byen. Pandafodbolden er jo oprindeligt fra Holland, opfundet i Holland. Men det har bredt sig virkelig vidt omkring. Og det tror jeg, det har, fordi pandafodbold jo, jeg har lige prøvet det inden. Det indbyder altså til teknik, til træning af motorikken, til god boldkontrol, og så til fart og tempo. Og det er jo noget, der er indbydende af alle de ting. Og så er banen jo også så lille, at man egentlig jo godt kunne placere den utrolig mange forskellige steder. Og jeg er overbevist om, at man i fremtiden vil se sådan en bane i mange andre parker. Måske i skolegårde også. Skal jeg passe på, hvad jeg siger, for det koster det hele. Vi må i hvert fald håbe på, at den her bane, den giver plads til, at vi får skabt nogle lokale, jeg ved ikke, hvem I holder med, Ronaldo eller Messi'er. Du ligner en Messi. Så sådan en rigtig pandakamp, den varer ikke ret lang tid. Måske bare 2 gange 3 minutter. Til gengæld er der fuld knald på. Men vinder ved at score på
på de mål, der er i banen, der på ganske normal vis, som i fodbold. Dog er det sådan, at hvis man laver en panna, og det vil sige laver en tunnel på modstanderen, og får fat i bolden på den anden side også, så er kampen forbi. Om man så var bagud 5-0, så har man vundet kampen, fordi man har lavet en panna, en tunnel. Og jeg tror alle sammen, hvis I tænker nærmere over det, jamen så gælder det altså om at være klar, fordi at ham modstanderen, han er kun ude på én ting. Hvis der ikke er nogen af kammerater eller lignende, der lige har lyst eller mulighed for at spille en pandakamp, jamen så er den er jo åben altid, så man kan også komme med sin bold og træne selv. Og hvis man vil prøve at træne lidt sammen med andre, så er der oprettet en Facebook-side, Panna Sønderborg. Er det korrekt her? Ja, det er godt. Facebook-side Panna Sønderborg, der kan man gå ind, og så kan man se, hvornår der også arrangeres træninger. Og jeg kunne forestille mig, at man også kan bruge den til, at jeg skriver, jeg kunne godt tænke mig at spille på det her det tidspunkt. Er der nogen, der har lyst? Så det er bare med, kære unge mennesker, inde på Facebook-siden og dele den side, så når der er mange, der kender den, så kan I aftale inde på den. Mine hænder er ved at blive kolde, så det er jo sådan lige svært. Små og store og så videre, at man vil få masser af fornøjelse med den her bane. Og så ønsker jeg også jer held og lykke med at udvikle boldkunsten. Og så skal I huske, at hvis I en dag står på Camp Nou i Barcelona eller Old Trafford i Manchester, så husk at sige til alle, der gider høre på det, det var i Kongevejsparken, det hele det startede. Vi skal fejre åbningen om lidt ved varm kakao. Måske samtidig, så har vi fået besøg af Patrick og Mohammed, som kan noget med den der bold. Og de vil vise os nogle forskellige fodboldtricks. Så jeg vil bede om to ting. Jeg vil først sige tillykke med banen til alle her i byen. Og så ønsker jeg, at I skal have en stor hånd til at komme ind og vise, hvad I kan. Så værsgo, og I er velkommen med ved den varme kakao også. Wow. Jeg skal lægge også. Er I klar til at komme ind i to? Så jeg klipper for jer. Ja. Kan vi ikke lige prøve en runde? Det er godt, Mohammed. Godt, Mohammed. Yep. Så er det godt gang i banen, og den blev fint indviet. Det skal nok snart for. Det var en.
Her serveres det varm kakao og mysli bar fra Ibrene Cairo. Det er seks forskellige slags nødder. Der er bakket noget honning og noget sirup. Så har vi lidt i pakke i køleren. Ja, tak. Gå ikke over sporet. Jeg skulle lige sige, den havde jeg hørt om det. Ja, så er altså nysgerlig bare lige nu. Det nu er det. Vi er ikke smidt sådan, men vi ser ud. Okay. Bare nogle øster går rømme. Hvad skal du rømme? Tak. Ja. Nej. Er det kolde jakke? Nej, tak. Det er over en. Der er jævn og myske herovre, vi skal have til den anden hånd. Ej, ellers jeg har lige fået igennem det store kage i bordet. Jamen, den er sund. Ja.